ser dem. Tror, de kommer fra Amusement Mile. Jeg skal bruge Batwing lige nu. Klargør Batwing. Ja, det hun sagde. Men hvordan skal jeg kunne lette herinde? Der er ikke plads, og jeg kan helt klart ikke få fart nok på. Er du helt sikker på det? Red og jeg fik sygt meget fart på, da vi kørte omkap på ramperne. Og der er en åbning på toppen, hvor du kan lette fra. Jeg ved ikke. Det kræver meget mere fart og kraft, end I tror for, at et jetfly skal kunne lette. Vi har fart! Og kraft! Vi hjælper dig, Wing. Virker verden grå? Bare smil, det hele skal nok gå. Er du gået i stå? Går det nemmere med jer at gå? Stol på mig. Klarer dig, for et skridt ind ved nej. Bare du lærer på din vej. Livet er evig forandring. Evig forandring. Livet er evig forandring. Alting ordner sig. Alting ordner sig. Ballontid. Jeg har brug for et sikkert sted at kaste de her balloner nu. Må jeg forestå Gotham House? Det skulle jeg til at sige. Modtaget. Ikke min replik. Godt gået, Batman. Nu er det på tide at tage sig af Jokeren. Okay, Joker. Nu er det... Batcomputer, hvad er Jokerens nuværende position? Ifølge min information, så sidder Jokeren trygt i fængsel. Åben en ny efterforskning. En ukendt har åbenbart taget kontrol over Jokerens bil. Hvem er det? Og hvad er det, de vil? Top prioritet. Det var så sejt! Fantastisk! Godt gået, du klarede det! Vi klarede det alle sammen, og vi gjorde det herfra. Altså, måske er det her sted ikke så galt. En smule maling. Og nogle varmeovne. Nogle bredere parkeringsbåse. Vi kan modificere ramperne. Det her kunne sagtens være vores hjem fra nu af. Og sådan skal det være, Batbiler. For hjemme er ikke et sted. Det er familie. Batman rapporterer, at hulen er tør og tømt for vand. Det er sikkert at flytte ind igen. Lige nu? Kan vi ikke blive lidt længere? Ja. Vi kan lide det her. Ja, det kan I sagtens sige. I skal jo ikke dele hovedet med en stor Batcomputer! Jeg ved ikke, har du ret dejligt? Der er kun plads til én! Må jeg ikke nok blive lidt længere? Det her er dit værelses!